uddannelsen den går ud på at uddanne os, som går på højskole, til at komme ud i foreningslivet, til at hjælpe derude og gøre os stærke, og sådan vi kan blive mindet ind på, hvordan fremtiden den skal se ud i de foreninger, som man regner med, vi kommer ud i, og vi kan udvikle dem på den bedste måde. Det går ud på, at man får nogle værktøjer til at blive netop fremtidens idrætsleder, både omkring, hvordan man skal lede, og hvordan man skal undervise, og hvordan en forening kan være bygget op. Øvelse med hinanden, hvor den ene har været lederen, og de andre har været statister, som skulle bruges. Og så har vi haft teoriundervisningen, hvor vi har diskuteret, hvad en forening er og hvad en forening kræver. Og diskuteret forskellige foreningsformer. Og så har vi haft noget konflikthåndtering og forskellige ledelsestyper. Jeg springer ind her engang til kommunikationen. Det jeg hæfter mig ved her, det er, at det skal være let tilgængeligt. Jeg har sagt for en lille. Jeg er ude at lave noget teambuilding. Fokus på at kunne kommunikere med hinanden og kunne ytre et budskab så let forståeligt som muligt. Og vi har været ud og knytte os til hinanden socialt. Vi har noget fysisk aktivitet, hvor vi har skulle åbne op af os selv og turde vise nogle sider af os selv, vi måske ikke er vant til at vise. Og turde give os 100% til noget, vi måske ikke helt er selv. Jeg skal bruge lederuddannelsen i foreningslivet, jeg skal ud og arbejde lige senere hen. Jeg regner med, at jeg skal ud og træne mange hold i fremtiden, og der vil jeg selvfølgelig bruge den her uddannelse, de sociale kompetencer, jeg har fået ud af det. Og så regner også med, at jeg skal være idrætslærer i fremtiden, og der vil jeg også helt klart kunne bruge nogle af de ting, jeg har lært i den her uddannelse. Det, at man kan tage noget med, som man har lært om noget her, både om idræt og om, hvordan man leder idræt, så kan man tage det med videre, eventuelt også i andre projekter end bare idræt, men at tage det med videre som en slags projektuddannelse, hvor man kan lede og sætte noget i værk. Det gode uddannelsen er, at vi kan jo alle sammen tage et eller andet med fra den, hvad enten vi kommer til at sidde i en forening, eller om vi bare kommer til at bruge den i erhvervslivet. Men vi kan alle sammen bruge den til et eller andet, og den har i hvert fald givet os en del at tænke over, tror jeg.